Vi står her foran byretten i Horsens, hvor en 23-årig mand netop er blevet fremstillet i grundlovsforhør, sigtet for drabet på 41-årige Jeanette Sørensen. Grundlovsforhøret, der er i gang herinde bag mig nu, det bliver holdt for dobbeltlukkede døre. Det vil sige, at end ikke sigtelsen mod manden er blevet kendt for offentligheden. Men politiet har tidligere oplyst, at manden er sigtet for drabet. Her i retten der var der en del tilhørende mødt op, cirka 15 personer, pårørende og bekendte til den sigtede mødt op i retten. Men de er altså også blevet lukket uden for retssalen, mens retsmødet det foregår. Jeanette Sørensen hun blev fundet dræbt i sit hjem i går eftermiddag, hvor en person passeret forbi hendes hus og affyret flere skud. Og et af de her skud gik altså igennem en træramme på en vindueskarm og direkte ind i huset, hvor det ramte Jeanette Sørensen i hovedet. I huset der var der 5 personer sammen med Jeanette Sørensen, blandt andet Jeanettes datter, hendes svigersøn og hans mor. De blev alle tilbageholdt i går og afhørte politiet, men altså som vidner i sagen. Politiet de afspærrede hurtigt området omkring Jeanette Sørensens hjem på Bøgehavevej ved Lund, og efterforskede sagen. De sikrede sig spor fra gerningsstedet i løbet af aftenen i går og i løbet af natten. Og det er altså den efterforskning, der blev politiet på sporet af den sigtede, som nu sidder herinde bag mig til grundlovsforhør. Hvilke beviser politiet de har i sagen, det er endnu uvist. De har ikke ville løfte sløret for det nu, og de fastholder også, at de stadigvæk efterforsker sagen bredt. Politiet har dog afsløret, at den sigtede han kommer fra Jeanette Sørensens kendskabskreds, men hvilken relation han har til familien, det er politiet ikke vil oplyse. Grundlovsforhøret det foregår lige nu herinde bag ved mig, og i løbet af aftenen der vil dommeren så tage stilling til, om den sigtede han skal varetægtsfængsles eller ej. Den sigtede han nægter sig skyldig i drabet på Jeanette Sørensen.